Jeg skulle helt glemme at tale for videokamera for helvede, mand. Ej, det er sgu flot for helvede, mand. Ja, det tænker jeg. Den er sgu da i hvert fald over kraftejet med... Ej. Nej, jeg er sgu smidt ophængeren. Ej. Det var fucking på tide, mand. Ja, du vil gerne slippe. Ja, han er sgu en pæn farvet fisk. Ja. Hvad er farven på? Meget lysegrøn. Lysegrøn? Ja. Men sølvfil eller? Nej. Det er sådan salty... Noget filterværk? Ah, dog ikke, men... Kan det være et hold eller? For jeg var bare have den... den skal simpelthen bare måles op. Og så tror jeg... Ja, så tag sat mere. Der kommer lidt til. Der skal der veje så. Hvor skal den ud? Nej, den er en kraft, den er kæft, den er stor, mand. Det er fandme flot. Så må jeg ikke skide den derinde. Hold kæft, det er flot. Hvorfor skal den ud? Ja, 60. Folk, den skal vejes. Har du vægten? Hvorfor starter du den så ikke? Så det vil være tændt, der ikke batteri på. Fantastisk. Det kan jeg ikke. Det er endelig den vilje. Nå, så gør vi noget andet. Jo, så gør vi noget andet. Smid vi den tilbage i nettet, og så vejer jeg med nettet. Ja. Du skal nok få for din frihed. Hvorfor vil du ikke have den med? Catch and release, mand. Den er sgu pæn, den der. Ja, ikke engang sølv, men den er sgu pæn alligevel, det må man sige. God fjord, eller hvad? Ja, den er i hvert fald. Det er, hvad man kalder det. Den er fandme flot. Hold kæft, den er flot. Så du kunne bare tage den ud. 2,7. 2,7. Ja. Og så trækker vi ved nettet fra. Jeg skal sgu have et billede af det, mand. Der er fandme ikke nogen, der tror på noget.
Kom så, lille ven. Hvor køkkenet var godt. Hold nu op. Det er mere nettet hver gang. Yes, det var sgu flot den der. Det var helt vildt at se den der derovre nede jage. Men jeg ser godt nok også mange turbins. Ej, den er flot. Godt. Nå, hvad vejer det net? Vi skal lige have alt vandet ud. Ja, det skal slynges. Ja. Du skal ikke have det der med. gram, 250. På den? Ja, nettet. Det står på 600 eller 700, men jeg siger 600. Så de 2,1. Ja. Ja, det er det, vi bliver enige om. Det er det, vi er enige om. Yes! Æresmedlem. Ja. Woo! Tillykke. Ja, jeg gider ikke. Stå af ham sådan det ene, så er det andet. Men det var... Hold kæft, det er flot. Jeg har lige set de farver der. Nu er det sådan, fanget en seng. Nå, det er der på... Nå, så vil jeg sgu også ud af haven. Hey, payback time, mand. Og kæft, hvor det fedt. Og meget god fejl i den. Det må man sige. Jeg havde lige et hug... Og så